Boys and girls, welcome tilbage til Shadow of War. Ringnes her, baby. Do you like it? For jeg kan godt lide det. Vi er i gang med at redde Minas Ithil, tror jeg den her by hedder. Den er under et kraftigt ork-angreb, og det er op til os at redde hele byen. Og Jesus Christ, der skal noget fart på nu. Hello, my friend. Do you like to be stealth-killed from behind? Sådan der. Get wrecked. Get wrecked, son. Prøv lige at se, som vi bare boller folk. For sindssygt, mand. Det her, det er sygt. Alvorligt. Sword fighter, kan du godt kalde mig. Ej, vi har sådan en del hjælp her. Ej, hvad er det, du har gang i? Hvad med at kæmpe med en på din egen størrelse? Dit store skrummel, mand. Ikke længere i party på grund af netværksfejl. Okay. Jeg tror ærligt talt, jeg overlever. Er der flere bad boys? Okay. Lad os run. Run, big boy. Big boy. Vi skal videre op. Vi skal op i sådan en stor tårn, der i byen, så vidt jeg er informeret. Så vi skal op og beskytte The Palantir. Jeg er faktisk ikke helt sikker på, hvad det er. Men det er et eller andet kraftigt artefakt eller sådan noget i den stil. Hello, motherfucker. Okay, clear the area to rescue the sergeant. Au, der blev jeg ramt. Men det går nok, fordi jeg er en vanvittig fighter. How about you just lay down and get wrecked? Oi. Hello, motherfucker. Headshot. Tak skal du have. Hello, motherfucker. Det gør sgu da meget godt. Er der flere bad boys? Nå, hej med dig. Er du en archer? I will. Okay, vi er ikke mere fokus nu, så det skal vi lige styre på. Men det går nok. Det går nok. Vi bruger bare sværet. Boom. Get wrecked, son. Så lad os følge med hende her, Idril. Hende her tøsen, vi skal følge med. Hun har godt nok fart på i hvert fald. Rally at the gate! Rally at the gate! Okay, jeg skal nok rally ved porten. Kæft, en bro vi kommer op til nu, mand. Ringnes her universet. So pretty. Very pretty. Hvem er det her, der står og skyder her? Okay, vi døde. The gate is closing. Run, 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 run. Løb hurtigt. Super speed. Super speed. Vi har et par pile. Tak skal du have. Og videre. Giv mig noget speed. Vær med at stå i vejen. Clear the area to rescue the sergeant. Okay, så der er en sergeant her omkring. Og han skal reddes. Og jeg ved lige præcis, hvordan man gør det. Fordi jeg er vanvittig. Jeg er den bedste swordfighter, hele landet har set. Finish him. Thank you. Okay, hun har godt nok fart på hende her tøsen, vi hele tiden følger efter. Hun har sådan en alvorlig fart på. Lad os da bare lige sprinte efter hende her. Yes, sir. Jamen faster, jeg gør det så hurtigt jeg kan. Jeg slår så mange ihjel på vejen, jeg overhovedet kan. Lad være. Læg dig. Ham herovre, han skal finishes, og det er nu. You stay down, boy. I will finish you. Ham der. Ej, han gik ind i ilden, sygt nok. Hold circle to drain Uruks for health. Det kunne jeg godt lige fortælle mig en lille smule før, inden jeg mistede HP. Okay. Lad os sprinte efter hende her tøsen, som virkelig, virkelig har fart på. Er vi ikke snart ved at være deroppe? Okay, så sker der noget. Nu sker der ting. Der sker ting. Der sker vaskægte ting. Hold op. Hun kan nok fight hende der. Der var en arm. Der var et hoved. Blod i et spil. Uh-oh. Quickly, under the gate. Get moving. Så skal han lige være sådan en helt, der bliver udenfor, eller hvad? What are you doing? Selvfølgelig. Go. Han skal selvfølgelig være hero. Hero of the day, selvfølgelig det også. Hold firkanten ned, until the glaive appears, then release to perform a heavy sweeping attack. Okay. Wow. Okay, der er godt nok mange her, altså vil jeg lige hilse at sige.
Wow, han er ret syg, den der glaive der, vil jeg sige. Boom. Okay, det er mit nye favoritangreb, 100%. The glaive. Den rammer bare alting. Nice med archer support, though. De brænder bare op i helvete. Stakkels orks. Wow. Okay, cool. All good. Er det kaptajnen, som er lidt sørgmodig over, at byen den er ved at falde? We made them pay for every inch of ground, but they now hold it. Then our fate will be decided here. Our fate will be decided here, my little girl. We have double their archer. We cannot match the orcs for their numbers or ferocity. Now our people have held back Sauron's forces before. But some things were lost forever. Yes, of course they were. Go to the Great Hall. Secure the relics. Relics. My place is here. Make sure they are taken to Henethon. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er for nogle relics, vi skal beskytte, men det er i hvert fald den der Palantir. We must understand. We must protect what is most precious at all costs. Du bliver nødt til at fatte det nu, pigebarn. Hvor mange gange skal han forklare dig det? Det er en ordre. Fandens til pigebarn, mand. Hvor mange gange skal man fortælle hende det, før hun fatter det? Det er utroligt. But I'll be back on the wall before the next assault. Fint. Lad nu være med at menstruere ud over det hele. God damn it. Hvad er det, hun ikke fatter? Han får grå hår af hende. Prøv at se hans hår. Godt skæg også. A ranger from the Black Gates. A ranger? A power ranger? I heard you were all dead. You heard the truth. Men han er genopstået. If you've come to fight for Minas Ithil, ranger. Report to Captain Baron. Not come to join your army, General. But for the Palantir and its safekeeping. Protect Palantir. The city and the Palantir will be safe. However, our raiding parties are targeting enemy captains in the lower city. You wish to spread terror. All right, flere kaptajner skal ned med nakken. Lige noget for mig. It's about time we tasted fear. Jeg elsker det her captain system, hvor man skal target nogle af de lidt mere kraftige orks. The more powerful orks. I love it. Lummelummelum. XP. Skill point. Okay, helt sikkert. Okay. Lad os spend a skill point. Wow. Hvor mange skill trees er der lige? Combat, predator, ranged, wraith, mounted, story. Okay. Der var der var en del skill trees her, må man sige. Hold kryds to unlock the elven agility. Okay. Boom. We need to secure the Palantir now. The city is weak and it will not hold for much longer. We cannot leave the Gondorians to their fate. Castamir is right. By protecting the city, we protect the Palantir. Look. Vi skal beskytte byen, baby. Those were my towers once. Now Sauron's corruption spreads beyond the borders of Mordor. He mocks me. They give him sight. Not without the Palantir. Secure the Palantir. Alright. Så hvad er vi ude i her? Story quest er indikeret med det der logo. Mordor also teams with captains you can hunt for XP and gear. Oh, teams. Okay. Captains can be found in the world by the skull icon. Yeah, alright. Jamen, vi kan da godt lige smadre en kaptajn. Jeg er klar. Lad os smadre ham. Photo mode. Dope. Så har jeg noget, jeg kan bruge til at lave thumbnails. Pretty nice, pretty nice. Photo mode. Dope. Cool. Jamen, så er det nemt at lave thumbnails. Det er altså lækkert. We will dismantle his hold on Minas Ithil. We will shift the tide of war. Vi skal have ham der kaptajn der nede, som jeg highlightede. Han skal bolles 100. Og jeg hopper ud over for at gøre det. Ja, tak. Okay, hvor er du henne? Ronk, the beast slayer. Herinde sted. I want to find you, Mr. Ronk. Mr. Ronk-a-donk-donk. Ej, er han lige her? Shit.
Okay, han er soft target over for arrows. Det er jo godt for os. Vi skal lige passe på ikke at blive opdaget her, tak. Han er simpelthen lige her. Og han er level 4. Han er træls, men han... vi kan shoot de her barrels. Kan jeg ramme hans face herfra? Nej, det kan jeg absolut ikke. Jo, jeg kan. Headshot. Han fik jeg downet, inden han overhovedet nåede hen til mig. Det er sat med nice, man. Hello, motherfucker. De her små grunts her, de er bare færdige. Lad os lige collect den her bue her. Ranger's bow. Har vi så fået en opgradering til vores bue? Det vil være badass. Lad mig se. Ranger's bow. Det er den her, vi har equipped, men vi har fundet den her Ranger's bow. Og den giver 2 attack mere. Alright. Ikke noget voldsomt, men de er lidt bedre. Vi lige skal equip den. Why not? Vi har unlocked a new skin. Hvad er det for noget? Okay. Unlock skin på equipped. Det er ikke noget, der gør, at han bliver anderledes eller noget. Det er bare ren kosmetisk. Okay. Okay. Hvad for nogle skins har vi? Det der skin. Det der skin. Det der hendes skins. Ej, vi skal ikke transporte til noget fast travel sted overhovedet. Vi skal ikke til at bytte skins, så vi vil gerne lige blive, hvor vi er. Fordi at, okay. Treasure orcs. These orcs carry valuable loot. Run them down to claim the treasure. Det er sgu en treasure orc, der er lige her. Ja, jeg vil gerne have dine treasures. Vil det sige, at han dropper fat loot ham her? Det gør han. Collect the treasure. Sådan. Thank you very much, Mr. Treasure Orc. Og der er pil her. Jeg mangler pil. Thank you. Okay, kan jeg ikke holde firkant inden nu? Og så boom! Jeg elsker det der AOE-angreb for sindssygt, mand. Hello! Jeg elsker seriøst det der AOE-angreb. Sådan der. Okay, you get punished. Oh, hello, my friend! Do you like headshots? I hope so. Okay, lad os lige prøve at tjekke kortet igen, for vi skal sådan set bare op og have gang i det der. Ja, det er vores story mission. Den er heroppe. Kan vi kravle derop? I will try. Kan vi kravle derop? Det kan vi legit. Sygt nok. Sygt nok. Der er sådan rimelig langt heroppe, men vi kravler der bare lige. Nej. What the freaking shit? Hvad laver du? Hvad fanden er du har gang i? Du skal gøre som jeg siger. Okay. These hydea are but dark imitations of the Palantir, but we can turn Sauron's low. Okay, så jeg tror at den der Palantir, det er de der områder, hvor man kan teleporte til. Det er i hvert fald den man skal bruge til teleport, tror jeg. Og det her, det er Saurons tårn nu. Men vi gør dem til vores tårn, så vi kan teleporte til dem. The Hydea allows you to locate lost secrets and memories of Mordor's past. Nej, okay, det er et sted, der kan scanne. Okay. Nå, det kan vi gøre nu. Hvad... Okay. Nå, sygt nok. Okay. Hvad kan vi så ellers finde? Her. Hallo? Der. Okay. Så er der også noget lige her. Her. The city is built on the ruins of my kingdom. Yet some things remain. Hvad får vi så ud af det? Still hidden
from Sauron's sight. There I will show you why we must retrieve my ring. Okay. Kan vi så gå ned og samle noget, eller what? Skal vi samle det der, vi lige så? Det her. Shadows of the Past. Nå, det er sådan nogle små sidequests, tænker jeg ud fra. Bummelummelum. Åh, landet jeg lige oven på en. Det var absolut ikke... Åh, okay, vi hopper lige væk herfra, fordi de er rimelig aggressive, de der orks. Okay, jeg kan faktisk se, at vi har nogen i røven. Hvilket sutter lidt. Hello, motherfucker. Okay, jeg troede lige, jeg var stealth. Det var jeg absolut ikke. Kender I den her? Den er nemlig AOE, og den er vanvittig. Okay, vi har en bad boy herovre. Yder, yder, yder. Altså, det er jo for nemt, det her. Hvorfor er de overhovedet prøver? Gå nu et andet sted hen og lege. Jeg er for syg til det her. Gå nu væk med jer. Jeg har andre ting at lave. Alright. I recognize this place. I fought here ages ago. I recognize this place. Okay. Hvad kan jeg så her? Shadows of the Past. Start. Jeg prøver virkelig at starte den. Shadows of the Past. Ancient Story. Okay. Så hvis jeg... Så jo bedre jeg performer, jo mere bonus ting får jeg ud af det. Okay, men det vil jeg så gøre. Okay, shit, hvor langt er der lige hen til det her sted, jeg skal hen? Langt i hvert fald. Lad os lige sprinte lidt. Sprint, sprint, sprint. Sprinte, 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 sprinte. Okay, nu er jeg altså. Så skal jeg finde et eller andet... Hvad skal jeg finde? Hallo? Jeg er ikke helt sikker på, hvad det er, jeg skal finde. Hallo? Hvad kigger vi efter? Anyone knows? Because I don't know. I don't know. Var det der, vi kiggede efter? Spooky hallway. In a bygone age, my army marched on Mordor. We buried our honored dead in barrows like this. Nå, det er sådan en slags kirkegård. The greatest warriors are preserved here. En slags grotte kirkegård. Dope. And we use all our arts to bring the virtues of the elves with us as we march. Ancient ruins. And you had the One Ring. The One yes. Ring. With it, I forged an army. An army. I led the charge against Sauron. Yes, you did. Det er sygt nok, han har været sådan en helt stor krigsfyr, ham der, duden. Vores Wraith-ven der, ham der spøgelset. Ikke dumt. Og det er så den mission, vi skal klare nu, eller hvad? Elven Rage. Kill enemies to gain wrath. When your wrath is full, så skal man trykke begge knapper inden for Unleash Elven Rage. Og så går man bare amok. Okay. Okay. Jamen, lad os prøve det. Så vi skal bare derud af. Vi skal opbygge noget wrath. Wow, der er eddermame mange fjender her. Altså sådan helt ulækkert. Vi kan ikke bruge den der AOE-ting her. Jo, det kan vi. Det kan vi godt. Det bliver vi simpelthen nødt til. Okay, jeg ramte én med den. Sådan der. For helvede, der er mange her, mand. Sådan der. Jeg elsker virkelig det her AOE-angreb, der bare smadrer igennem på alt. Oi, men jeg bliver godt nok også bare angrebet af alle, fra alle sider. Come on! Sådan der. Elven Rage. Nu går jeg i selvsving. What?
Okay. Hvor mange døde lige der? Det er jeg helt, det er jeg helt sur. Der skete bare et eller andet vanvittigt. Der har vi ham jo. Sauron. Og Renes her. Nice. Der har vi ringen. No, hans ring faldt af. Og så får Sauron den, eller hvad, så er helvede bare løs. Oh shit. GG's. Hvordan kan du også miste ringen, din klaphat? The new ring. Our ring. Our ring. It's not marred with his shadow. If you like it, then you should have put a ring on it, Beyonce, baby. Alright. Var det så det, eller hvad? Og hvordan klarer vi det? Hallo? Spil? Er du okay, spil? Hallo? Mission complete. Okay, vi klarer det ikke særlig godt. Defeat enemies with Elven Rage 6 ud af 10. Okay, hvad er det, vi fik, hvis vi får guld? Det er sådan et eller andet logo, jeg ikke aner, hvad det er. Anyways, boys. Jeg håber, I har nydt den her video. Boom alum. 21 minutters optagelse. Lige ud i et. Det har sat mig et hygge. Like videoen, hvis du synes, det er nice, at jeg skal fortsætte den her serie. Smid en kommentar. Love you long time. Ba, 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 ba. Og så ses vi bare i den næste video.